Indian princess. Vi går i gang. Jo. Jeg vil gøre det selv. Mig. Ej, det er min fod her. Hej. Hvad kan jeg? Nej, det skal jeg. Ja. Nej. Det gør jeg ikke. Hej. Come on people, seriøsitet. Come on. Skal vi gå i gang? Ja. Okay, skal jeg bare sidde ned? Ja. Vi kan stå lidt nede. Kom derovre, fordi vi ikke kan se os. Som om man køber sådan. Nu har jeg endelig lige fået lært at holde hånden stille. Vi skal lige øve først. Rehearsal. Take one. Action. Ja. Hej. Jeg har kigget lidt på den her vare, ikke? Og på blusen så står der 149, ikke? Men på skiltet står der 100, og jeg vil ligesom gerne have 100, når der står 100. Jeg tror også, der er skiltet forkert, fordi blusen koster 149. Vi har ikke sammen. Okay. Jamen, jeg vil have den til 100. De siger, der er købelov, altså. Den gælder altså ikke her. Det er sgu ikke sygt. Nej, der er så. Altså, arbejder du overhovedet? Du har vist ikke styr på en butik, der med en til dårlig service, så skal man længe efter. Nej, det så man altså godt nok kan det der. Ej, dygtigt. Dygtigt værd. Jeg vil have den til 100, så går jeg. Nå, men kan I hjælpe mig? Var det godt? Ja. Ej, det er kun det, jeg kan komme og hente nogle aflagte varer. Altså, jeg har kigget lidt på den her vare, ikke? Jeg håber, vi kan klippe i den i Windows Movie Maker der. Nej, det kan jeg ikke noget. Skal vi gå i gang igen? Take 2. Godt. Ja. Men nu, det skal være professionelt, jo. Jeg blev lige. Ej, jeg har en idé. Nej. Det gør man altså ikke. Man kan se dit hårkloge. Ej, det skal jeg så klippe fra. Nej, det er det ikke. Og jeg kan ikke have mig af perker. Okay, og hvor blev barnet af? Du skal ikke smide med lorte, mand. Kun dumme mænd hader kvinder. Hej. Hej så. Jeg kigger lidt på dette varer, og blusen står... Jeg kan ikke tage det seriøst. Jeg kan ikke tage seriøst. Undskyld, jeg skal nok... Og på blusen står 149. Jeg har kun 50. Men på skilt står 100, og ligesom 100 kroner. Men når 100 kroner. Jamen, jeg vil have 100 kroner. Det siger købsløb altså. Altså, arbejder du her, fordi du er ikke styr på butik, hva'? Dårlig service, jeg leder lang tid. Aber hold op, Robert, du er ikke lige der. Jeg har... Okay, 50 kroner. Altså,
hvad? Hallo? Mohammed, nej. Nej. Mohammed, gå hjem nu. Nej, jeg siger til at du ikke... Nej, Mohammed, du går hjem nu. Jeg siger til min far. Koranen er så... Okay. Ja. 50. Det er vinkel. Hvor laver det rigtigt nu? Hvor rigtig bare. Så er du sørget på det. Den der recording, eller den blinker altså. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Skal jeg være meget søs nu? Allahu Akbar! Jeg kommer ikke helvede til det her. I'll meet you there. Jeg har altså ikke på ting, hvis det var, at Gud faktisk var ham, der aldrig, ikke også? Og vi alle sammen bare var i helvede, fordi vi ikke troede på ham. Så alle danskere og kristne mennesker bare dør. Ja, det gør det jo, man kommer i helvede, ikke? Det gør man, når man tror på. Okay. Vi skal proppe grænkål op i røven på Hitler hele dagen lang. Hitler er ikke ondt. Hitler er misforstået. Har de ikke sådan en lille knude, den der arbejder på? Jo, sådan klar. Ja. Ligner du har brækket nakken, mand. Det er en kraverbror, eller hvad? Okay. Okay. Man kan altså godt bruge det som top. Ja. Skal jeg være sådan, hej, eller er jeg sådan en, eller hvad? Almindelig kunde, gætter jeg på. Altså det var... Bare sådan, hej. Hvad for en tager vi nu? Vi tager den nummer 2, ikke? Den gode af dem. Nej, vi har ikke taget den her ordentligt, jo. Det skal bare være sådan en rigtig MC-kunde, så, synes jeg. Bare sådan, jamen altså, ifølge købeloven. Jamen, der står altså 100, så jeg skal have den til 100. Ja, det skal sådan en. Nej, altså, okay. Skal bare, nej, bare så sådan blank. Virkelig, virkelig blank. Ja, bare sådan, hvad? Nej, men det er kun...